Jeg deltager i et udviklingsprojekt, Leg i og med medier, og vil i den forbindelse interviewe jer omkring forventninger til og erfaringer med medier og digitalisering på pædagoguddannelsen og det pædagogiske praksisfelt. Interviewet, det vil sige, at vi tager 45 minutter, og vi filmer, det håber det er okay. Og videooptagelserne anvendes kun i forbindelse med det her projekt, og vil efterfølgende blive stillet, og jeres udtalelser bliver anonyme. Ja, super. Hvordan anvender du medier i din hverdag? Mig? Ja. Ja, det tager mig altså. Jamen, jeg bruger det rigtig meget. Jeg bruger jo min computer hver dag, i hvert fald skolemæssigt. Og så bruger jeg min mobiltelefon. Og den bruger jeg til alting. Det er lige fra Facebook til at tjekke mine mails på, til Snapchat. Så det er, jeg kan ikke gå nogen steder uden at have den med. Nej. Det er til daglig. Det bliver det er det. Ja. Tina? Det er jo stort set det samme. Jo. Kan du give eksempler på situationer eller oplevelser, hvor at medier har haft særlig betydning for dig? Som yngre fik jeg venner igennem medierne. Jeg havde stor interesse for håndbold, og jeg havde ikke rigtig nogen venner i min egen klasse. Så på den måde så fik jeg lige pludselig et netværk ved, at jeg kunne gå på nettet og skrive med folk, i stedet for at jeg skulle sende breve. Det gjorde jeg også, men i stedet for at jeg skulle ud og opsøge den face to face, så skrev jeg med dem over nettet i stedet for. Kan I give eksempler på, hvor medier har haft betydning for noget, I har lært? Altså nogle film, interviews? Det kan jeg godt. Altså nu har jeg gået herude på assistentuddannelsen også. Og der har vi brugt det rigtig meget med hensyn til at se forskellige dokumentarprogrammer. Og det er også noget, vi har brugt på pædagoguddannelsen. Og så vil jeg sige, når jeg har været i praktikker, vi har også brugt dem med børnene, hvor vi måske... Det har så været den sidste praktik, jeg var i, som var i en førskolegruppe og i en første klasse. Og der havde vi faktisk et projekt, hvor de skulle filme hinanden. Det var godt kort, sådan lidt ligesom det, vi sidder og gør nu. Og det havde de bare styr på. Men det var så ikke med sådan et kamera, det var med deres... Hvem kender de? Ja, dem havde de helt styr på, så det var fantastisk. Det var rigtig sjovt. Gav det noget? Ja, altså lærte I noget af det? Jamen, vi lærer jo bare, at børnene, de er bare umiddelbare, de går bare i gang med det samme. De er ikke bange for noget. De er bare dus med det. Så på den måde synes jeg bare, det er bare... Hvis man har den tilgang til det, så er det bare at stikke dem i hånden, og så komme afsted, for du kan få så meget ud af det. Hvis de så selv kan indtale noget samtidig med det, de render rundt og filmer og sådan noget. Altså, det er jo rigtig meget sjovt ud af. Ja. Så brug det. Hvordan anvender I digitale løsninger og muligheder i jeres uddannelse? Det gør vi vel ved, at vores tekster de bliver lagt online til, at de bliver digitaliseret, til vi kan hente dem, at vi ikke skal gå ud og købe alle bøgerne, hvis vi bare skal bruge et enkelt kapitel fra en bog. Ja, vi får med papir. Ja. God til at dele dem, tænker jeg også på Dropbox og andre steder, OneDrive og sådan noget. Ja, og deri kommer så, hvilke funktioner et godt læringsmedie er, altså om OneDrive er... Jamen det synes jeg, altså det der med, at du kan sidde og arbejde i det samme dokument, det synes jeg er super godt. Ja, organisering på helt sikkert, ja, så alle kan finde frem til det, den gruppe, man nu er i også. Altså vi har også brugt meget, i hvert fald de grupper, jeg har været i, at lave en Facebook-gruppe og sådan lidt, kan man sige, dokumenter inde der. Så det synes jeg også er ideelt. Men det må også give en sikkerhed i, at dokumenter ikke forsvinder. Ja, det er jo nemlig det. Man regner med, at en eller anden har det et eller andet sted, ikke også? Så der er altid en, som du siger, der kan hjælpe med at finde frem til det. Kan I give eksempler på faglige temaer og emner, der er blevet mere tilgængelige igennem medier? Faglige emner? Ja. Det er vel alle. Fordi du kan jo gå ind og søge på alting, og så er der en eller anden, der har lagt et eller andet ud, eller en eller anden, der har sagt et eller andet, der er så blevet lagt ud på nettet. Så du kan jo søge på alt, og i løbet af kort tid at få en svar på dit spørgsmål. Ja. Spørgsmålet er, om det altid er svært.
Det er jo så det. man finder. Man skal jo altid være kildekritisk, jo. Ja, man skal i hvert fald søge sine hvad skal man sige, Man skal- informanter forskellige Ja. steder, ikke også? Og så ser man, det er det samme, det giver. Og det er egentlig lidt sådan, som man tænker, at Google er Gud, ikke? Ja. Ja. Så det skal man selvfølgelig lige tænke over, hvordan. Klar Gud. Ja. Kan I fortælle lidt om, hvordan medier har bidraget til at indfri konkrete læringsmål i uddannelsen? Har der- Jeg ved ikke, altså jeg synes, der hvor det måske har gjort mest ud af, det er faktisk dengang, vi skulle køre det der OneDrive. Ja, Og vi alle sammen skulle sørge for også at opstarte og lægge ting ind, som læreren så skulle kigge og se, om det nu var det, der skulle være. ja, på folien. Ja, på folien, ikke? Altså synes jeg ikke sådan decideret, så er det selvfølgelig opgaveafleveringer, som foregår derinde over Ja. også. Men så synes jeg ikke rigtigt, at der er sådan nogen, der har nogle stramme retningslinjer for, hvordan og hvorledes. Det er nok det mest, ja, der har været. Det var stort. Lige pludselig, at man skulle. Ja. Og hvordan det hele skulle fungere, det havde de jo heller ikke helt styr på. Nej, der må vi også lige prøve at flyve igen. Så der er grænser for, hvilket fagindhold, der kan formidles via medier. Jamen, jeg synes stadigvæk ikke, at man kan... altså, jeg har brug for, at man kan sidde og snakke med nogen Ja, på klassen, og altså, at man kan tage en diskussion op. ja, der er en underviser. Ja, en underviser, eller i hvert fald også noget gruppearbejde, så man kan sidde der og ja, få en lille, fordi det er også det, man bliver, hvad skal man sige, man får mere viden ud af. Det er jo ikke alle, der behøver at have den samme mening, som du har. Nej, Så bliver man samtidig rykke lidt rundt på. Så jeg kan ikke undvære, at man er sammen med mennesker. nej. Hvis du har læst en tekst, så sidder og snakker med den hjemme. Har jeg forstået det rigtigt, eller er jeg helt på vildspor? Ja. Men nogle gange er der jo også to svar til. Ja. Til én ting, fordi der er jo ikke nogen, der siger, at det du siger er det rigtige, eller det jeg siger er det rigtige. Jeg kan i hvert fald godt lide, at hvis jeg har læst en tekst, at jeg kan få at vide, at den måde, jeg har forstået det på, om det er rigtigt eller forkert, eller om det er sådan nogenlunde rigtigt. Ja. Det synes jeg er rart. Ja, Så jeg vil ikke undvære at skulle have hen hver dag og have undervisning med en underviser, der står over nej, Et andet jeg sted. løs. tænker, det er derfor, de har lavet det her forløb. Fordi at de vil finde ud af, om den her pædagoguddannelse, det ikke bliver totalt digitaliseret. Altså, så man ikke Det er synes Ja, jeg ikke. fordi der er jo nogle steder, hvor du kan tage den på fjernundervisning. Ja, Samtidig med, at du arbejder. ja, Og det har jeg da også overvejet. Men det er bare ikke det, jeg synes, jeg har brug for. nej. Jeg har brug for sparring med andre, altså med andre mennesker, Ja. altså få sat nogle ting mere sådan konkret i bokse. Det er jo også det, vi skal jo. Vi skal jo ud og arbejde Ja, med andre mennesker. Så hjælper det ikke, når vi bare har det hele igennem en computer. Nej, nej. Så det er jo også det, vi lige snakker om, kan man sige, med børnene, ikke? At de sidder bag en skærm eller bag en iPad eller noget, men at man er nødt til stadigvæk at kunne fungere socialt. Ja. Ja. Da I søgte ind på pædagoguddannelsen, hvilke forventninger havde I så til mødet med videregående uddannelse? Altså indgik medier heri, eller digitalisering? Hvordan? Det var ikke den store overvejelse, jeg havde. Altså i hvert fald ikke en af grundene til, at jeg er på pædagoguddannelsen, men jeg kan jo godt se, som tingene de nu skrider fremad, så kan man ikke undgå det, hverken på studiet eller når man er ude at arbejde derude. Og man kan bruge det til rigtig mange ting, men som vi også snakkede om før, så synes jeg, at man skal lige huske, at sociale samvær, det betyder altså også noget. Ja. Så, og jeg har kun talt på uddannelsen, fordi det er med mennesker, Ja. kan man sige. Så det er ikke, fordi jeg skal sidde og arbejde med en skærm. Nej. Så bliver jeg i hvert fald skuffet, hvis det er det. Ja. Kommer jeg til på, at du skal være leder. Ja. Det skal jeg så. Jeg er sikker på det. Får jeg andre til. Hvordan har I mødt begrebet medier, og hvordan er begrebet indgået i de erfaringer, I har gjort i uddannelsen? Jamen, vi har jo hele tiden kan vi jo ikke undgå det. Vi ved jo godt, at vi skal have en PC, computer, laptop, hvad man nu kalder dem i dag, med for at kunne deltage i undervisningen. Alle de ting foregår derinde over. Så det er man ligesom godt på forkant med. Det synes jeg også er fint, at man ikke har alle de der papirer. Men du kan ikke du kan stadig ikke undvære at gå hen på biblioteket og indimellem og finde nogle forskellige bøger og litteratur og artikler og sådan noget. Finde oplysninger igennem biblioteket. Ja, så det er jo som godt klar over, at det var en del af pakken. Og jeg synes også, hvis du kan lave de her show, ligesom de bruger heroppe, det betyder i hvert fald meget for mig, at man kan se det på en stor skærm, i stedet for at man bare skal sidde og kigge det på ens egen PC.
det er også godt, at de deler det meste. Ja, det synes jeg, men tit og ofte er vi nødt til at spørge dem, Ja, vil de være søde at dele det? Ja. Og det gør de jo så også. ja. Nogle tøver. Ja. Det synes jeg er fint. Ja, har jeg overvejet, hvorfor medier har en prioritet i uddannelsen? Altså hvorfor vi sidder og laver det? Fordi sådan er fremtiden. Ja, det er fremtiden. Ja. Og det, altså, hvis vi ikke følger med, jamen, så kommer vi bagud. Men vi kan jo også være med til at stoppe den her udvikling med at sige, det fungerer bare ikke, det her. Så det fungerer ikke, at der ikke står en underviser og fortæller ud fra teksterne. Og, Ja, så evalueringen bliver... ja, det fungerer ikke, at vi bare bliver sat til at skal, her der har du en tekst, du skal læse, og så kan du sådan set gøre med den, hvad du vil. Eller du kan sidde derhjemme og læse det hele, du behøver ikke komme op og være sammen med de andre. Ja. Hvilke medier, rammer hjemmesider, anvender du aktivt i studiet? Facebook. Og Google. Ja, Google er nok den, man går ind og finder mest på. Men så er det jo altså så Google, der har været inde og finde rigtig mange ting også. Også til eksamensbrug, cases og sådan noget. Ja. Den sidste eksamen, vi var oppe til, der fandt, altså de cases, vi arbejdede ud fra, så fandt vi jo så den, vi bruger på den, man kan Google af. Ja. Så på den måde, når man er inden for det pædagogiske felt, så synes jeg, at der er selvfølgelig nogen, der giver mere mening end andre. Ja. Ja. Men det er også rimelig hurtigt at finde. Altså, Ja. hvis man skriver på Google, hvad man søger, ikke, så kommer man hurtigt frem. Kan I give eksempler på, hvor I selvstændigt har valgt et medie til at understøtte jeres selvstudieaktiviteter? Ja, der vil jeg sige igen, da vi skulle lave den der portfolio, Ja. havde jeg fundet rigtig meget og lagt ind i forskellige mapper. Okay. Så de fik bare alt, hvad jeg nu havde af forskellige ting at sige. Det er nok det sted, hvor jeg brugte det rigtig meget, fordi jeg tænkte, de beder om det, så får de det. Så på den måde har jeg benyttet mig af det i hvert fald. Ja. Til dig selv. Altså, Ja, til mig selv. Også for mig selv, men også for at de ligesom kan se, okay, Ja. hun kan godt finde ud af at finde noget ud over det, vi ligger ind og siger, de skal bruge. Ja. Så det er bare blevet en tempelbombe der. Ja. med ting. Lækkert. Prøv at give eksempler på, hvordan medier har været en drivkraft til at lære mere om et emne eller et tema. Det er noget, der har virket mere spændende, og så vi har uddybet det. Jamen jeg vil sige, men det er måske også igen sådan, altså, det var fordi, måske jeg startede på outdoor-linjen, og der fandt vi en app, som hed Whoop, hvor du går rundt herude, og så kan man enten selv lave nogle, hvad skal man sige, en form for skattejagt, eller der er andre, der har lagt en skattejagt ind til en, hvor man skal gå rundt og finde noget. Og den kan du også tage med dig og bruge, i hvert fald til før skolebørnene, måske i børnehaven, eller også børnehaveklassen, og så op efter. Det er nok der, jeg har brugt det mest. Jeg synes faktisk, det var rigtig spændende og sjovt. Ja. Hvordan bruger underviserne medier og digitale løsninger til at understøtte jeres studie? Vi har... Ja. Nej. Ofte så viser de jo film også, vil jeg sige. Det kommer selvfølgelig an på, hvad det er for et emne indover, men der er mange ting, som måske er lidt nemmere at forholde sig til, når man ser en film eller en dokumentar fra et bestemt sted af. Og det tror jeg, det er, fordi vi er så visuelle, som vi er. Ja. Og så sidde og tage nogle små notater, og så snakke om det bagefter på pladsen. Ja, så man ikke får svaret inden, men man ligesom kan... Man kan tage den op der. Selv også. udløbe svarene. Ja. Det er i hvert fald den måde, jeg synes, det bliver brugt meget ud. Det giver også mening for mig, så det synes jeg, det er fint. Ja. Og det er jo ikke... Men det er jo ikke ens alle ser. Altså man har jo også en del af de andres erfaringer. Ja. Helt sikkert også derfor, jeg siger, jeg synes ikke, det kan undværes, at man sidder bare selv foran sin skærm og ser noget. Du er nødt til at sidde i en gruppe i hvert fald, så man ligesom kan sige, hov, nej, det er sådan, jeg ikke set det, eller nej, sådan så jeg det, og så man kan diskutere det, fordi nogle gange så er det også bare det der med til at flytte en selv. Ja. Så på den måde synes jeg... Og du kan jo heller ikke se alting på én gang. Nej, altså nogle gange ser man noget, andre ikke ser, og så omvendt, ikke? Men det går ikke alle sammen mærke til alle detaljer, og de samme detaljer. Men det ser man jo også samtidig, hvis man ser forskellige programmer, hvor de siger, hvad for en farve hat havde det den på, ikke? Så jeg måske ikke set, hvad hatten var. Det er jo ikke det, man kigger efter. Nej. Så det er meget sjovt. Ja. Men så folk, de dummer sig.
Kan I fortælle lidt om, hvordan medier har understøttet et konstruktivt samspil i uddannelsen med studerende eller med undervisere? Medierne har lavet et konstruktivt samarbejde. Ja, Samspil. Konstruktivt. Altså, ofte så er det jo også, vi laver jo forskellige diaser, Ja. at sige, vi bruger i vores fremlæggelse til at understøtte det, vi nu engang har. Det emne, vi nu engang har, kan man sige ud. Og der synes jeg i hvert fald, det er med til at understøtte det konstruktivt, når man står og skal fremlægge det for andre. Ja. Hvad om det er lærer eller det er ens medstuderende. Det er i hvert fald nemmere for mig at forholde sig til, hvis jeg kan se noget visuelt op, end hvis man bare står og læser noget op af et stykke papir. Så på den måde synes jeg, det har været konstruktivt. Hvad tænker I er det særlige medier kan i forhold til sociale relationer? Hvorfor er det, man bruger f.eks. Facebook? Facebook, det vil jeg sige, det er jo fordi, du kan komme i gang, eller du kan være sammen med alle, kan man sige, næsten på en gang, og du kan føre en samtale derinde også. Der, hvor jeg så bare synes, det er farligt, som jeg siger, det er, når du skriver noget, du kan ikke høre udtrykket i den lyd, der ligger der, om det er sarkasme, eller hvad det nu er. Så det skal man nok være lidt bedre til at gøre i hvert fald unge mennesker opmærksom på. Det er jo så der, at nu siger du unge mennesker, men vi skal jo alle sammen lære at huske, hvis det er noget, vi mener er sjovt, så sæt lige en blinkende smile eller et eller andet efter. Altså de der smile er i hvert fald blevet vigtige. Ja. Ikke? Fordi jeg ved også, hvis jeg skriver en sms, i hvert fald til den mindste af min pige på 15, ikke? Så bliver hun sur, hvis jeg har glemt at sætte en smile på. Ja. Og der er bare nogle gange, der bare ikke lige tid til at sætte en smile på. Ja, er du sur? Nej, jeg er ikke sur. Jeg har bare ikke lige fået tid til at sætte en smile på. Så de der, som du siger, de der smiley'er, de betyder altså meget. Og jeg synes da også, de er søde, det er slet ikke det. Men altså. De kan ændre meget i en tekst, hvor det måske kan stå lidt hårdt, men det ikke er hårdt ment. Ja. Så kan den ændre meget. Men det skal man lige huske. Ja. Men det er også en nem måde at komme i kontakt med folk. Det er en nem måde at komme i kontakt med hele verden på en gang. Det må man sige. Men også, at du har Skype og sådan noget i dag, tænker jeg også. Altså, at du kan sidde over på den anden side af jorden, og så kan man sidde i hele Danmark, og så kan du snakke med nogen derovre, ikke? Det er jo fantastisk. Ja, der kan man jo så understøtte i sociale sammenhænge med studiet og medierne. Altså, hvis nu man har en studerende eller medstuderende, der sidder og Skype. Helt sikkert. Altså, du stadigvæk, nu har vi nogen, der for eksempel skal til Afrika i praktik, ikke? Så der var muligheden for at stadigvæk at snakke med dem der og se dem der, og altså, at de ikke føler sig helt væk fra os andre, hvis det er jo det, de har lyst til. Ikke? Det er jo også en måde, Facebook er jo også en måde, hvorpå vi kan følge med i deres liv. Ja, hvis de laver opdateringer nu, men nu er de taget til Afrika, så kan vi jo følge lidt med i, hvad de oplever i forhold til, hvad vi oplever herhjemme. Ja. Men altså, jeg kan godt lide det Skype der, jeg synes, det er fantastisk. Bruger det ikke rigtigt. Nej, men det er jo også igen, hvis du har nogen langt væk, ikke? Det har jeg ikke. man ikke ser måske. Altså. Ja. Hvad for nogle muligheder ser I forhold til et øget samspil med medier, som eksempelvis studiet? Er der nogle... Jamen det kan man jo godt sige lidt det, jeg snakkede om før. Altså hvis du har nogle medstuderende, som skal langt væk i udenlandspraktik, så vil du stadigvæk have noget kørende med dem. Visuelt. Ja. Selvfølgelig også, som man ellers gør med Facebook og Messenger og sms'er og hvad det nu er. Men at kunne se de andre og faktisk se, at de har det godt, det betyder for mig. Ja. At det ikke kun er på skrift. Hvordan har I oplevet medier bliver anvendt i pædagogisk profession? Altså, det kommer an på, hvor man er henne. Altså nu har jeg arbejdet et sted, hvor jeg ved, at en af pædagogerne har været heroppe til det hedder noget bestemt, men det er i hvert fald noget mediebrug, hvor hun har taget en diplom i det. Okay. Så det er selvfølgelig noget, hun arbejder meget med. Ja, også ude i børnehaven med de børn, der især, vil jeg sige. Altså, de vil jo allerede lære det fra vuggestue, eller hvis de ikke får lov til det. Men hun har de der 3 år op efter. Ja. Og så har de x antal. Nogle får dem jo også bare, kan man sige, givet en iPad, og så nu er det jeres tur, så kan I prøve at sætte det der over. Andre de får givet små opgaver alt efter, hvor man nu mener, de er henne kognitivt, ikke også? Ja. Så på den måde synes jeg, der er stor forskel. Andre steder er det ikke det, man går op i, så går man måske op i sport og idræt i stedet for. Ja. Men der findes jo også forskellige spil og apps, man kan bruge til det. Men iPads, det er jo også en god mulighed til for eksempel de børn med specielle behov, hvis der lige bliver for meget larm,
Så lige give barnet den her iPad her, så man kan sætte sig ind i rum anden med en voksen også. Til de lige kan trække sig tilbage og så komme ud, når det er klar til at tage al den larm igen. Der hvor jeg var, der var det bare, jamen, jeg vil gerne spille på iPad. Jamen, okay, så finder vi iPad'en frem, og så sidder de bare og spiller jo de der sociale på en måde, men alligevel ikke rigtigt. De sidder bare og kigger ned på skærmen, og så nogen hjælper hinanden, og andre sidder bare og spiller. Så det bliver nemt for pædagogerne. Ja. Ja, man kan jo også... Det er en flugtvej til at få ro, kan man vel sige. Ja, altså det er jo fordi, de er presset. Ja. Men altså jeg tænker, du kan jo godt blive involveret som pædagog. Det kræver selvfølgelig, at du har tiden til det. Ja. Altså nu har jeg været i SFO også, hvor der sad for eksempel 2 drenge i en sofa sammen, og det viste sig så, at de spillede den der Hangman, den man også kan lave på tavle, og så spørger de, vil du være med. Det var da meget sjovt. Altså så var man lige pludselig en del af deres verden. Det er jo også lærerigt. Ja, altså så blev jeg inddraget i den, selvom det var faktisk de 2, der bare sad derhen. Så på den måde tror jeg godt, at ja, hvis tiden og mulighederne er der, for at man kan sidde i, det er jo en form for spil, bare på en anden måde, end at sidde og flytte brikker rundt på et bræt. Ja. Så det synes jeg, der er mulighederne der i hvert fald. Men hvis man har den rette fantasi, fandt jeg ud af, den børnehave, jeg var i, de havde et spil på den her iPad her, der hedder Spy Mouse. Lige pludselig så fik de det lavet om til, da vi var over i hallen tæt, så ville de lave det i levende liv. Så lige pludselig så var vi jo både katte og mus, der skulle fange hinanden. Ja. Så på den måde så kan man jo få det overført til, at det ene ikke overlappe det. Ja, til at de også kommer ud og rører sig. Det er så bare ikke alle spil, der ligger op til det. Nej. Ja. Vi havde næsten tjekket her nylig, om hvor der er nogen, der skulle have et lille kamera, engangskamera. Kan der være en overgang fra, at man måske starter med at give børn kameraer, som ikke er, altså så går over til iPad, så de den får, eller er der ikke nogen fordele i at... Jo, men jeg tænker også, altså, når jeg sådan tænker tilbage til dengang jeg var barn, hvor man havde et ganske almindeligt kamera, og man trykkede på, så skulle man dreje filmen rundt, ikke? Ja. Altså det gør jo også noget for børn, at man måske, du får en historie i det, samtidig med at du faktisk også får noget motorik ind over, noget finmotorik, og på den måde så kører hovedet op, og man kan så koble det videre og så sige, der er lidt, sådan her startede vi, og sådan her er vi ind i dag. Det vil de jo gerne. Ja. Hvordan er jeres holdning til anvendelsen i medier i daginstitution? Jeg har sagt om det, at det måske kan blive for meget, men altså, er det jo okay, at der er iPads i alle institutioner i Danmark? Jamen jeg tror bare, man kan ikke komme udenom det. Altså, så mine børn er opvokset uden iPad, og det er gået meget godt. Ikke? Men de gør det ikke, altså i dag kan de jo ikke undvære især deres telefoner, vel, eller deres MacBook, eller hvad de nu har, ikke? Den ene er så mere afhængig end den anden. Men hvad det lige, altså jeg synes, altså du kan ikke stoppe fremskridtet. Du er nødt til at følge med, og så må vi som de voksne ligesom tage ansvar for os at sige, hvor meget tid kan vi forsvare, at de bruger på det. Og hvornår, og i hvert fald at sige ikke, altså sådan noget, ikke? Du kan ikke komme udenom det, tror jeg på. Altså jeg har været i en vuggestue, hvor, altså nu var jeg kun nogle enkelte dage, hvor jeg var vikar, men der blev iPads'ene brugt til at dokumentere en hverdagssituation med nogle børn og sådan noget. Der sad børnene ikke med iPad'en, og det synes jeg, det var helt fint. Jeg kan gå med til det i en børnehave, men ikke i vuggestuen. Men man kan jo sige, at det bliver også brugt til, jeg tænker, jeg er børneindtræt, eller nogen, der har alt det der, til at ligesom lægge op, så forældrene de kan se, jamen det er, hvad mit barn har lavet sammen med andre, eller i en eller anden konkret situation, så man igen, som du siger, kan dokumentere og sige, at vi har lavet noget i dag. De har ikke bare lavet ingenting, vel? Men man kunne godt bare kombinere, tænker jeg, altså hvis man tager en tur i skoven og ser på nogle dyr, så kan man godt tage billeder af de her dyr, så man ligesom bliver husket, så man ligesom bruger en iPad på den. Jamen også, altså jeg har også været et sted, hvor jeg havde en pige til at, jeg arbejder med børnemiljø, og sådan en pige til at vise mig rundt på deres legeplads, og så tage billeder. Hun skulle tage billederne. Hvad det var for noget, og så fortælle mig. Bagefter så lavede vi så en planche, så hængte op sammen, og så fortalte mig, hvad det for noget, der var bedst, og hvorfor. Så på den måde blev hun ligesom introduceret til det også, fordi hun var nemlig også en stille og rolig pige, og det er lidt svært måske at komme ind på andre. Men på den her måde fik hun ligesom trukket andre med ind i, og så snakket og fortalt bagefter, hvad de havde lavet, og hvorfor, og så også igen vist til hendes forældre.
gør det på mange måder. Ja. Hvilken rolle tror I medier og digitalisering har på pædagoguddannelsen om 5 år? Jeg tror, den spiller en stor rolle. Ja. Større end i dag? Ja, Ja. det tror jeg. Altså hvis den her udvikling, de forsøger at finde ud af nu, om underviserne de kan undværes, så tror jeg om 5 år, så sidder de bare med en computerskærm derhjemme og får undervisning. Så jeg tror ikke, der er noget, vi må være på samme måde som jeg er. Nej. Hvis udviklingen den fortsætter, som den er gået meget, meget stærkt de sidste par år, så sidder vi bare derhjemme og får det hele digitalt, og ikke sammen med andre, desværre. Jamen også igen, fordi du har mulighederne, tænker jeg, med OneDrive og alt det der til at sidde og samarbejde om noget, men du behøver ikke være i det samme fysiske lokale. Ja. Du kan sidde alle steder i landet og lave det. Og jeg synes også, altså nu har jeg været herude siden 11, hvor jeg startede med at tage assistentuddannelsen en gang, og så til i dag, og jeg kan godt se, hvor det altså går hen af. Ja. Altså det er jo ikke blevet mindre, end det var, og det er så 3 år siden, ikke? Så jeg tror også, som du siger, at det bliver mere og mere brugt. Ja. Ja. Hvilke forventninger tror I, at børnene har til dig, når I kommer ud som pædagog? At de er velkommen. Ja. At de kan mærke, at jeg ikke har lyst til at være sammen. Ja. Jeg tror, det betyder rigtig meget, at de kan mærke, at jeg er interesseret i og glad for at være. Ja. Det kan de altså godt med. Ja. Og jeg synes også, det virker meget umiddelbart, når Ja. man kommer derhen. Altså børn er utrolig nemt, synes jeg, at tilgå. Ja. Fordi de er så interesserede i dig, så det tror jeg også, at de tror og mener, at du skal Ja. være det. Ja. Hvis du viser, at du vil dem, jamen, så vil de også dig. At de er nysgerrige. Ja, hvis du viser, at du er åben og imødekommende over for dem, og villig til at gå ned på deres niveau, jamen, så er de jo også åbne og imødekommende over for dig. De vil i hvert fald gerne lære en. Ja. Ja. Så det tror jeg, det er det børn, de regner med. Kommer ud med åbent sind Ja. og nysgerrighed. Hvilke forventninger tænker I, at dagtilbudslederne har til pædagogisk mediekompetencer i fremtiden? Skal vi kunne noget med medier? Ja, det tror jeg. Fordi som du også siger, meget af det skal dokumenteres i dag. Ja. Hvor du har forskellige læreplaner, hvor der er forskellige ting, der skal ind over. Og der er det jo et godt redskab til både at få noget sat på skrift, lagt op, kan man sige, nogle forskellige steder. Ja, og så noget visuelt ved siden af. Og så kunne man jo lave noget eventuelt også her, ligesom når man laver noget interview Ja. også. Ja. Så på den måde. Forældrene vil jo også godt vide med billeder, og ikke bare med ord fra pædagogen, med hvad lille Vilhelm har lavet i børnehaven i dag. De kan godt lide, at de kan se, at Vilhelm har været på tur, og han har leget med Gertrud. Sådan. At det ikke bare er noget, de får at vide, men de kan faktisk se, at det passer. Jamen man kan sige, at alting er jo også blevet sådan, at de vil jo helst ikke have, at børn i princippet skal have et stykke papir med hjem, hvor der står, hvad det er, vi skal. Ja. De skal kunne gå ind på børneintra og se, jamen, hvad er planen for den her måned eller året ud. Ja. Så de forlanger det jo også af forældrene. Det tror jeg så bare tager lidt længere tid. Ja. Ja. Så derfor er vi jo nødt til at gå ind og så igen være rollemodeller og sige, at det er den her vej, vi arbejder, og så må vi støtte dem, der så ikke er så vante med disse medier. Men jeg tror bare, det er den måde, de gerne vil have det på. Det skal være en papirløs. De fleste forældre i dag er den, men mange af dem er den generation, der vil kunne finde ud af en computer. Ja, men der er altså også nogen, som, hvad skal man sige, ikke er socialt både stærke, eller har de kompetencer, eller er lidt ringere stillet end andre, og sådan noget, alt efter hvor man nu kommer hen, som du så er nødt til at hjælpe. Og der går stadigvæk nogle år, tror jeg, inden de er klar til kun at være. Jeg tror, vores generation, eller nu er vi jo forskellige generationer, men min generation vil i hvert fald være, som også er begyndt at få børn nu jo, de vil være sådan nogle, der sådan her, så er vi inde på det. Ja, og de fremtidige også, fordi de er vant til det, de vokser op med det, flasket op med det. Men der er nogle steder, kan man sige, som ikke har de samme vilkår, som vi andre har, som er lige nødt til det. Pædagogerne skal kunne. Ja. Det kommer vi ikke udenom. Det var det. Det var det. Tak for det.